Med dansk sikkerhedsmakulering får du sikker, miljøvenlig og effektiv makuleringsløsning. Både fysiske papirer og elektronisk hardware tager vi os af. Det er vigtigt, at du kan sove roligt om natten. Derfor har vi et stort fokus på fortrolighed og sikkerhed. Vi makulerer på stedet. En makuleringsproces, som vores kunder er velkommen til at overvære. Vi opererer i hele landet og har alt materiale i aflåselige sikkerhedsbokse, som tømmes direkte over i vores mobile makuleringsanlæg. Der er ingen personkontakt med dokumenterne. Det er nemt, enkelt og sikkert. Dansk Sikkerhedsmakulering. En del af Skovgruppen.